Velkommen til mit første nyhedsbrev i billede og lyd her fra Bruxelles. Som du måske kan fornemme, er jeg på arbejde lige nu. Jeg befinder mig faktisk i hjertet af Europaparlamentet, nemlig her på 3. sal midt i det enorme bygningskompleks. Det er på denne her etage, at alle bygningerne mødes. Det er her, at alle de lange gange mødes i et fælles knudepunkt, hvor man kan mødes til en kop kaffe, få sin post, finde vej til andre steder i komplekset eller lave en tv-optagelse som denne her. For det er nemlig også her, at en del af parlamentets tv ligger med åbne studier, som det jeg befinder mig midt i nu. Om kort tid åbner jeg min egen lille tv-station. Løkkegaard TV hedder den, som ind på min hjemmeside. Her vil indslag som det her blive bragt sammen med indslag af mit arbejde i øvrigt. Ikke bare her i Bruxelles, men også i Strasbourg og andre steder, hvor arbejdet bringer mig. Ideen er selvfølgelig, at du derhjemme på en helt anden måde end hidtil skal kunne følge med i, hvad der sker og hvordan tilværelsen er som EU-politiker. Det var blandt andet det, jeg gik til valg på. Større synlighed og gennemsigtighed om EU, så afstanden til Danmark bliver mindre, og engagementet og deltagelsen hos jer derhjemme forhåbentlig bliver lidt større. Det er jo ikke noget skidt tidspunkt at begynde det arbejde, for Lissabon-traktaten er jo netop blevet endelig godkendt. Vi manglede lige en besværlig tjekke, og det betyder flere ting. For det første, at vi endelig kan begynde at tale politik igen, efter mange års ørkesløse diskussioner om, hvordan EU skulle se ud, når der pludselig var 27 i klubben. For det andet, at parlamentet her nu har fået så meget at skulle have sagt, at man ikke længere kan trække på skuldrene af, hvad der sker her. Stort set al lovgivning kører nu gennem systemet her, og derfor skal både vi hernede og I derhjemme selvfølgelig være helt anderledes med på noderne, så vi kan realisere den drøm, som mange af os har, nemlig et stærkere EU i verden og et stærkere Danmark i EU. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du også vil følge med på Løkkegaard TV fremover. Vi ses.